Jeg vil give et par eksempler på, hvordan man ganger ind i en parentes. Det første eksempel er 2 gange a plus 3. Og man ganger ind ved at gange tallet uden for parentesen ind på tallene i parentesen. Så vi siger 2 gange a plus 2 gange 3, det vil sige 2a plus 6. Det næste eksempel er 2 gange a plus b. Samme gør sig gældende, vi ganger 2 ind, så får vi 2 gange a plus 2 gange b. Det kan vi ikke rigtig gøre mere ved. Så har vi b gange a plus 3b. Samme gør sig gældende, vi siger b gange a plus b gange 3b. Det kan vi rydde lidt op i. Man tager som regel anden gradsled først, og vi har her b gange b, det giver b i anden. Så vi vil sige 3b i anden, og så plus ab. Fordi vi sorterer alfabetisk. Nu bliver det interessant. Nu kommer der et minus med. Minus 3 gange 5 plus 2a. Så vi har minus 3 gange 5 plus minus 3 gange 2a. Det vil sige minus 3 gange 2, det er minus 6a. Minus 3 gange 5, minus 15. Og her har jeg igen ryddet op, så vi har bogstaverne først, og så tallene til sidst. Så har vi minus 3 gange 5 minus 2a. Så vi har minus 3 gange 5 plus minus 3 gange minus 2a. Så skal vi huske, at minus gange minus, så bliver det til plus. Så nu har jeg plus 6a, og plusset det skriver vi ikke, og så minus 15. Hvis der er flere led i parentesen, så er det sådan set den samme regel, der gælder. Man ganger bare ind i alle ledene i parentesen. Så her har vi a gange a, altså a gange a minus 2b plus 3, a gange a plus a gange minus 2b plus a gange 3. Og igen, så kan vi rydde lidt op. Starter med anden gradsledet a i anden. Så tager vi 3a. Og så minus 2b gange a, det er minus 2ab.